Two guys, one story, a freaking hotel, a lot of rooms, seven people, and a whole lot of guns. Ud med! Frem! Tilbage! Helt tilbage! Ja, kæft, man. Det skulle jeg med den til. Hvis nu har der meget skyde, så er det her også sket. Nej, det ved jeg godt. Men prøv at høre. Jeg har sagt til dig før, at det var dig, der skulle skaffe våben. Ja, for helvede, mand. De skulle have noget småt, der kunne komme ind på værelset. Ja, altså. Jeg arbejder aldrig med automatisk våben. Jamen for fanden, mand. Du vil jo bare sætte den på single. Der står på single her. Du vil ikke sætte den på fuld, vel? Ja, den stod på single. Jeg sagde, inden vi gik i gang, at jeg ville have den der. Jamen for fanden, mand. Den er sgu da også pænere til mig. Prøv lige se den. Prøv lige se den. Det var dig, der ville have den her først. Nej, jeg ville have den her. Det er sådan en her, jeg er født med. Ja, men så skulle du have holdt på det nede i bilen, for helvede. Hvordan skal jeg nå at skaffe det på det tidspunkt? Ja, du må da have det derhjemme, så. Jeg har da altid noget liggende derhjemme. Jeg har aldrig noget liggende derhjemme. Du ringede til mig og sagde, jeg skal nok ordne det. Gjorde jeg da også. Jeg ordnede det også. Jeg spurgte, om jeg skulle tage noget med. To våben, jeg har da ordnet det, for fanden. Ja, det er da lige forkerte. Okay, når du skyder med sådan en her, så holder man herop. Fordi den gør sådan her, når du affyrer magasinet. Du skal ikke holde hernede, så kan du ikke holde den, for fanden, mand. Ja, prøv, hey, jeg har ikke skudt mod sådan en før. Og så sad jeg og så den der film med Nick Nolte. Og Nick Nolte, action, den der missing action. Og han holder den der sådan der. Ja, men det er jo en film for helvede. Det er en skide film. Der er en lyddæmper på. Prøv at se, hvordan det virkede. Ja, hun er død. Ja, ja, og den forkerte. Ja, ja, ovenkøbet. Altså, du har også rodet rundt i billederne. Det var jo ikke hende der, du har taget et billede med af hende, altså, hvor mange møder man i en hvid kjole på det tidspunkt, altså? Hallo? Hallo? Okay. Jamen, hvad fanden gør vi så? Altså, der er ikke flere kugler her overhovedet, så hvis vi skal ikke bruge os ud i noget. Hvad siger tiden? 7 minutter, for satan. 7 minutter, til Jensen kommer. Nej. Nej. Hvad med vinduet? Vinduet? Hvor lander hun den så? Nej, det skulle lige, få en hoved engang. Er det ikke baggården? Det må sgu da være baggården. Nej. Hvis vi kommer, ind herovre. Det må sgu da være baggården. Du gik rundt, jo. Au, er der noget dernede, eller hvad? Au, for satan. Ej, det må du fandme selv kigge efter. Så må du smide skjorten eller hvad? Er der noget? Jeg tror det faktisk, jeg har gået hul i en tarm. Det er for helvede. Ja, det er det. Ja, der kommer jo ikke nogen nu. Så henter vi din svejteknik. Og så tager vi bare lige ansigtet af. Jeg vil ikke finde noget herude. Jeg vil sgu nede ude i lejligheden. Jeg har bare et stykke her, Lasse. Ja. Jamen, jeg har 8. Du tømte jo magasinet. Der har ikke nogen tilbage. Det var lidt svært. Du skal ramme hende forfra, for helvede. Det er der, man kan se den. Jamen, du skal jo huske, hvor den indgangshul er helt vildt lille, det er jo det. Så gør jeg det. Ej. Prøv at høre. Hvis nu... Det er sgu da ingen, der siger. Hun er pis våd. Hold kæft, hun brænder, mand. Åh, for fanden, hun har drukket hovedet ud, altså. Den kan ikke gå, som brænder, eller? Den kommer ikke, som brænder. Fandme ærgerligt. Fandme ærgerligt. Svar. Jeg har 5 minutter. Ja. Ikke? Jo. Jo, jo. Jeg har nede på banegården. Har den der boks. Og så er det, vi gør. Og så... så måler det. Så er det godt. Kan man se, jeg er våd, eller hvad?
Der kan være 7 patroner i. Nej. Nej, det var det ikke. Det var sådan der. Så har man maksimum. Vent. Sådan der. Nej, du har sgu låst den. Du trykker bare ned her. Prøv at se. Og så skal du... Ja, nej. Ej, så skal jeg sgu have, det skal jeg. Ja. Hold kæft, man. Man kan ikke godt få en pistol, der ikke siger nogen lyd, så den ikke siger pff. Hvad føler du, når du siger så? Ja, det ved jeg sgu ikke. Jeg føler, at jeg vil tabe det her. Den er jo ikke så stor igen. Des a leak, a leak, a leak. Des a ego. Ej, det står der ikke. Des a ego. Det ligner altså sådan en AK-47, tror jeg. Ja. Den er så smadret pæn. Ser det ikke sejt ud? Jo. Jeg har også nogle andre. Har du flere? Kæft, mand. Det er sgu en Magnum 44. Den her. Den er virkelig og fantastisk. Jeg synes bare ikke, den er så pæn. Nej, men det er sgu heller ikke rigtigt det kommer ind på. Men den ligger bedre i hånden, den her. Ja, skal jeg lige på. Ej, den ligger virkelig godt i hånden. Det gør ja, den ligger skide godt i hånden. Det gør den altså. Så det er jo Taurus, der har lavet den, ikke? Ja. Og det er modellen, der hedder Rating Bull. Sej. Ligger rigtig godt. Starter med de små. Og den her. Ej, den er sej. Må lige se. Er det den første, du fik? Ja. Okay. Ja, ja. Og starter med de små, og så. Ja. Ved du, hvad sådan noget her koster? Ja. Hvad koster den her? Det er ikke 35. Nej. 4.000, tror jeg. Mindst 9.000. Jamen, jeg er sgu også glad for det, det er jeg. Jamen, 35, det er altså... Det er ikke en skid. 35 er ikke en skid. Vi tager dig sammen. Hvor kommer den fra? Italien. Er det rigtigt? Ja. Jeg selv bare noget henten. Okay, så er det sgu mærkeligt. Det er det. Jeg skal passe godt til min gudskab, det tror jeg. Hvad er det, du skal bruge den til? Hvorfor er det så vigtigt, at du får den med? Er det bare til din garderobe? Nej, jeg skal ud på skydebanen og se, om den virker. Du må sgu da ikke tage den der med på skydebanen. Den er ulovlig. Ja. Hvis du skal ind og røve en bank, ikke? Så kan jeg godt sige dig, så skal du have en ordentlig en. Og det, den er fin, den der. Men du skal have noget ordentligt. Har du sådan noget ordentligt? Ja. Den her. Den er lige stor. Ja. Åh. Okay. Ej, den elsker jeg. Det kan jeg godt forstå. Ej, det er da sådan en lyddæmme, var det ikke? Ja, ja. Ja. Hold kæft, du ser sej ud. Det er da helt vildt. Så. Ja. Så er det så lige, man piller den her ind, der ser lidt bøvlet ud, ikke? Altså, jeg synes faktisk, den er ret grim, når det her ikke er på. Ej, men helt ærligt. Det er sgu da ikke grim. Den er pisse sej. Se, hvor mange patroner, der kan være i. Ja, men det er altså lige, når jeg ser, at du køber Fætter BR. Fætter BR? Ja. Min bare røv. Ah, han snakker du om? Ej, men helt ærligt, det gør det sgu. Prøv lige at se. Det gør den da ikke. Åh. Oh. Ej, ikke ej den tager ind for Fætter BR. Hey, den skulle jeg altså... Jeg skulle købe den der. Skulle du købe den her? Ja. Nej, det skulle du ikke. Er der patroner i den her? Gud, er der patroner i.